Jeg vil færdiggøre en carbloadings-video. Problemet er bare, at den er slet ikke blevet færdig. Jeg tænkte, jeg lige vil sige hej og lige sige, at der går nok lige lidt tid, desværre, før at der kommer en løbevideo her på kanalen igen. Der går lige to dage endnu, i hvert fald. Jeg har simpelthen så ømme ben, at det halve, det kunne være nok. Og det er egentlig ikke min læge, det er min lår, der fuldstændig bare har sagt, det er meget, meget hårdt, og det gør meget, meget ondt. Lad lige være med at løbe på mig. Jeg har været ude at løbe i dag, men det er kun 4,5 km. Det var med Marley, min hund. Så det var ikke fordi, det var verdens, hvad skal man sige, mest prægende tur i forhold til at skulle filme en video. Så det er derfor, der ikke kom nogen. Men i hvert fald, min krop, den er rimelig smadret. Jeg er glad for, at jeg sov godt i går, fordi det tænker jeg helt sikkert, den har haft rigtig, rigtig godt brug for. Og det er også noget af det, der er med til at sikre, at jeg restituerer endnu hurtigere. God søvn. Det er egentlig ret vildt, hvor vigtig søvn egentlig er, men hvor lidt folk egentlig prioriterer den. Jeg skal ikke sige det som om, at jeg er verdensmester til at få prioriteret min søvn. Overhovedet ikke, men den er altså super, super vigtig. Velkommen til. Som sagt, så har jeg været ude at løbe i dag. 4,5 kilometer. Giv mig selv lige en hånd, fordi det var næsten en udfordring i sig selv. Det var sat med hårdt. Men jeg kom igennem, det er det vigtigste. I 6.15, tror jeg. Jeg skal, som I kan se, jeg skal have noget taco, simpelthen. Taco tirsdag. Som man siger, vi skal bare have nogle madpandekager med lidt, hvad er det, det hedder her? Salat, peberfrugt, spidskål, tomat, og det er egentlig godt i spor, fordi at, der mangler der noget. Vi mangler bønner. Bønner. Der er, og så lige, det er så fuldstændig off topic, og har ikke noget med løb at gøre, men rent med tusinds bønner. Det kan man få i chilisauce, så slipper man næsten for at købe salsa. Det er jo en win-win. Vi har så også købt salsa mest, fordi at der er chips, og til chips, der skal selvfølgelig en lille smule dyppelse. Men det jeg vil sige, det var egentlig også bare, min krop, den er fuldstændig smadret, men det er dejligt at være tilbage i løbeskolen, og jeg tror også, at jeg er blevet enig med mig selv om, at Sorø byløb skal jeg ned og løbe, og prøve at se, om jeg ikke kan vinde det. Det er ikke derfor, jeg tager ned, men bare for at få en hurtig 10 km. Og så en lille videoidé, efter jeg fik snakket lidt med Hasse i dag, min arbejdskollega derude ude i banken. Så var det, at jeg kan jo købe to numre. Jeg kan købe et nummer til 5 km, og så kan jeg købe måske et nummer til 10 km. Så planen er at løbe begge løb på en og samme tid. Søvn er vigtig, men mega svært, når det er op klokken 4 hver dag på grund af job. Ja, lige præcis. Altså, det er jo også selvfølgelig, hvad ens omstændigheder de tillader. Jeg ved ikke, hvad arbejder du med, siden du skal op klokken 4? Altså, jeg vil jo ikke fungere ved at skulle stå op klokken 4. Det vil være et nej tak. Og det kan også godt være, at man siger, at man vender sig lidt til det. Jeg tror sgu aldrig, jeg vil vende mig til det. Jeg tror helt inde i sjælen, der er jeg bygget til at gå sent i seng. Og sove rigtig, rigtig længe. Det er altså faktisk, det er sgu der, jeg har det bedst. Se i seng, jeg så sover til klokken. Jamen jeg tror godt, hvis jeg ikke var sammen med Kirstine, så tror jeg sgu, jeg godt kunne sove til klokken 11. Kirstine, hun står meget tidligt op. Det gør jeg ikke. Men når hun står op, så står jeg også op. Sådan plejer det i hvert fald at være. Skal du løbe Royal Run i år? Jeg har faktisk ikke købt billet til Royal Run. Og det var egentlig lidt fordi, at jeg tænkte, jeg går stadig lige og leger lidt med tanken. Jeg har nemlig også en videoidé i forhold til Royal Run, jeg godt kunne tænke mig. Men jeg skal lige se, om den flasker sig, i forhold til, om det overhovedet kan lade sig gøre og giver mening. Men nej, jeg har faktisk ikke købt billet til Royal Run. Egentlig ikke, fordi der er nogen super grund. Faktisk, jeg kan egentlig ikke huske, hvad jeg kom frem til. Den har jeg bare ikke købt noget startbillet til. Jeg tror, det er tre gange har jeg løbet Royal Run.
Så det er også lidt, det vil også være lidt ærgerligt egentlig et eller andet sted, hvis jeg ikke gjorde det. Jeg har det også lidt, det er lidt det samme med imitageløbet. Jeg har ikke fået købt billet til imitageløbet endnu, fordi jeg var så dum simpelthen ikke at købe det der early bird tilbud, der er efter imitageløbet. Så kan man købe det til, ja, jeg ved ikke, jeg kan ikke lige huske pris, men så kan man få det lidt billigere. Altså hvis man alligevel skal løbe det, og ved man vil løbe det, man vil lige så godt købe billetterne. Og desværre må jeg så også bare konstatere, at vi går simpelthen ind i en tid, hvor at man kan ikke tillade sig, ah, det lyder forkert, hvad er det andet ord, man bør ikke vente med de helt store løb, og her der refererer nok mest til Copenhagen Marathon, CPH Hal, imitageløbet måske, Royal Run, simpelthen fordi at vi går hen mod en tid, hvor at, der er de her resale platform, så det bliver sådan en hamstring, altså det ender med, at alle bare køber en billet, bare for at have en billet, og så tager man stilling til det sådan en måned før-agtigt, for lige at mærke efter i kroppen, jamen, kan man løbe det? Skal jeg løbe det? Har jeg tid til at løbe det? Og sådan har det ikke, og sådan har det faktisk aldrig været. Det har altid været nemt. Man har altid kunne få billetter nærmest altså helt op til dagen, hvor nu udsælger det bare, altså, sådan der. Så er billetterne væk. Men sådan er også sådan er det. Altså det må jo også bare indikere, kan man sige, at at vi er mange der løber. Altså jeg kan da også se. Jeg synes simpelthen uanset hvem jeg snakker med, så løber vedkommende i en eller anden udstrækning. Om det bare er at man er motionist og godt kan lide at løbe, eller man rent faktisk går i løbeklub eller et eller andet. Altså der er selvfølgelig mange afgreninger af det at løbe. Altså jeg vil sige, det der fik mig til at løbe i sin tid, det var jo klart det her med, hvor nemt det er. Altså hoppe i løbeskoene, at stige afsted, og så den fis barberet nærmest. Er du ved at lave skibberlapsovs? Nej, det er ikke. Men det kunne da godt have været. Hvor meget træner du, når du er syg? Godt spørgsmål. Jeg har simpelthen, hvis man går ikke så lang tid tilbage, så ville det være sådan, så jeg trænede uanset om jeg var syg eller ej. Og det har resulteret i, at jeg har haft nogle ret lange sygdomsperioder. Altså jeg kunne godt være syg i, ja, altså 3 uger. Det er ikke uhørt. Og det er simpelthen fordi, man ikke giver kroppen den nødvendige restitution. Også det der med at starte for tidligt. Og det er simpelthen blevet for gammel til, hvad jeg vil sige. Det gider jeg simpelthen ikke mere nu. Så når jeg er syg, så er jeg syg. Og så laver jeg absolut ingenting. Jeg fokuserer på at se en masse Netflix. Læg inde i sengen på min telefon også og se YouTube. En af de to ting, det er sådan lidt hips and haps. Og så giver kroppen den ro. Og når jeg så tænker, ja, nu har jeg det. Nu har jeg det sgu godt. Så tager jeg en dag mere. Konsekvent. Uanset om jeg tænker. Altså når jeg får den tanke, nu kan jeg løbe. Nu skal jeg løbe. Jeg skal løbe i dag. Så venter jeg til i morgen. Det er blevet min nye go-to-tommelfingerregel, simpelthen, fordi jeg gider ikke. Jeg har simpelthen så mange gange tænkt, nu er jeg rask, så løber jeg en tur, så bliver jeg grebet af stemningen, og hu hej vilde dyr, 1, 2, 3, 4, så er man syg igen, og så kan jeg tage en uge mere. Så jeg vil hellere have 3 dage, 4 dage, uden noget træning, og så komme tilbage og kan få noget ordentlig træning, i stedet for at være 3 ugers lortetræning. Det rykker man så heller ikke på, og når kroppen er i gang med at bearbejde og kæmpe med det, der nu engang er at kæmpe med, så får man ikke det samme udbytte ud af træningen. Skal du med til Aarhus Halvmarathon i juni? Ikke noget, jeg har planlagt. Jeg kunne godt tænke mig en eller anden dag at løbe det. Jeg har en eller anden drøm om, og jeg ved ikke, hvor det kommer fra. Men jeg kan godt tænke mig at prøve at løbe faktisk alle løb. Ja, okay, det lyder også lidt voldsomt. Alle større løb i Danmark. For jeg har faktisk ikke løbet specielt meget over i Jylland. Det har egentlig primært været her på Sjælland, jeg har løbet. Sjovt nok, det er jo det, der er lidt nemmere for mig at komme til. Så jeg gider jo heller ikke at skulle farfise rundt til Gud alle steder. Men der er også rigtig mange løb i f.eks. Viborg, som jeg også godt kunne tænke mig. Simpelthen bare for at prøve det. Altså, ja, og det tænker også, det er jo nye ting. Det er også lidt derfor, at jeg synes, det er så sjovt at løbe, når vi for eksempel er på ferie. Fordi at de steder, vi løber, det er jo helt nye steder. Jeg har aldrig nogensinde været der. Så lige pludselig, så løber man i en blindgyde, eller man, altså,
Jeg elsker sådan noget. Det var samme, da jeg løb alle vejene på Frederiksberg. Tænk engang, at alle veje på Frederiksberg har jeg været. Men der var rigtig mange steder, hvor jeg ikke var kommet, hvis det ikke var på grund af mit løb. Så jeg var aldrig nogensinde gået ind på de der veje. Altså, hvad skulle jeg der? Altså, det ved jeg ikke. Jeg nåede heldigvis lige at få billet til CPH Hal. Det er mit første halvmarathon nogensinde. Jamen, Julius, så kan du glæde dig. Copenhagen Half er et mega, mega lækkert løb. hvis det ikke er brandvarmt, ligesom sidste år. Berlin i år var lidt det samme. Hold nu ferie, en shithat det var med varmen. Det var rigtig, rigtig varmt. Også fordi det faktisk ikke blæste så meget i år nede i Berlin. Og man kan sige, sådan er det også bare, når man racer. Man kan ikke forudsige, altså, hvad der sker på race day. Enten så er det benene eller kroppen, der driller. Hvis det ikke er benene eller kroppen, der driller, så har du også lige en vejrudsigt og nogle vejrguder, du lige skal have tilbedt en lille smule for, at det spiller også på race day. Altså, hvis vi lige skal vinde det i forhold til Berlin, så der var også nogen, der skrev til mig, jeg er overdådelig tilfreds med den tid, jeg løber. Og der er ikke noget, der gør, at altså, man kan altid i retrospektiv sige, jeg burde have gjort det her, eller jeg burde have gjort det her, eller jeg burde have gjort det her. Jeg løb til min fulde evne på dagen, og jeg synes faktisk, alt det spillede. Er der et men, jeg lige må sige, uden det skal lyde som om, at jeg skyder det ned, så fik jeg altså kramper lige herude i mavemusklerne ude siden ved rigtig meget omkring kilometer 18. Og det er bare lidt irriterende. Men igen, det er jo, altså, det er jo det, vi alle sammen spiller under. Jeg mistænker lidt, det er varmen. Men igen, alle løb jo i varmen, så hvis vi skulle se det som et konkurrenceløb, jamen, alles tider blev jo bare lige tilsvarende langsommere, så skulle vi kigge på placeringer, jamen, så er de jo, hvad skal man sige, konsekvente på et eller andet sted. Der var så også nogen, og det er jo det, jeg synes, der er lidt synd, når det er, at det bliver sådan noget løb i rigtig, rigtig varme. Der er bare nogen, der falder om. Altså, jeg synes, der er væsentligt flere, der lægger sig ned og får det dårligt, når det er rigtig, rigtig varmt, end der er, hvis det bare havde været en, skal vi sige, 10 grader. Det så vi jo også til CPH Hal, altså folk, det var jo rekord, uheldigvis en ret skodt rekord at få, men det er jo den gang, hvor der er flest mennesker, der skulle køres væk i ambulancer. Det er ikke helt optimalt. Der er nogen, der skriver her, ups, hvad er dit råd i forhold til ens første halvmarathon? Mit mål er at komme under 1 time og 45, men ved ikke, om jeg skal sætte på at starte hårdt ud eller holde samme tempo hele vejen. Det er i hvert fald nogle overvejelser, du bør gøre dig, og man kan sige, det er lidt forskelligt fra person til person, så jeg vil sige, det er det første halvmarathon, marathon, ultraløb, you name it. Der er super fedt, du har sat en tid, by the way. Altså, det er altid fedt at løbe efter et konkret mål. Dog skal man også lige have det i minde, at når man ikke har prøvet det før, jamen, så kan det... Altså, man har mange måske lidt erfaring i forhold til at kende sin krop, og jeg ved heller ikke, hvor tæt på de der 1,45 er til maxe ud. Jeg gætter på, at det ikke er 100%. Og hvis det er, så bare kudos for at give det et forsøg. Personligt, så er jeg... ikke så meget til negativ split. Et negativt split er, hvor man løber sidste halvdel af løbet hurtigere. Så man kan sige, i hastighed, så kører man sådan her i hastighed. Altså hastigheden, det bliver hurtigere, hurtigere, hurtigere. Jeg synes, det er rigtig, rigtig svært, fordi jeg falder ind i en rytme. Lad os sige, at jeg skulle starte i 3:37 minut per kilometer, og jeg skulle ned og løbe til sidst 3:27. Det gap, lad os sige, man skal jo kunne løbe alle hastighederne sådan okay længder, for ellers så kan man jo ikke lave et negativt split i første omgang. Jeg synes bare, fordi de er relativt tætte, jeg synes det er rigtig hårdt at gå fra 3:37 til 3:28 hen over en periode. Så jeg kan bedre lide begrebet af stemningen til at starte med, for der har man altså lidt ekstra adrenalin, der gør, at det hele det bare kører på, altså man får sgu lige et ekstra kick. Og udnytte det, og så prøve at se, om man ikke kan settle ind i et eller andet niveau, som giver mening, som føles godt. Og så derefter, der prøver jeg så bare at holde en konstant hastighed, som jeg tænker, jeg kan holde hele vejen til mål. Og i forhold til at finde det her hastighed, eller finde den her hastighed, så handler det også rigtig meget om, hvad har man gjort i træning?
Så hvis man ikke har trænet i sit race pace, jamen så kan man heller ikke, altså hvad gør kroppen, hvordan agerer kroppen egentlig under de her forhold? Og så er man lidt i blinde, så det er også derfor, vi laver de her tempoblokke. Prøv at gå ud og så løbe 3x3 km i halvmarathon race pace. Det er et hårdt pas, men det giver også noget indsigt i, hvordan agerer kroppen egentlig på det her tempo. Jeg ved ikke engang, om jeg svarede på spørgsmålet. Jeg synes, jeg kom lidt ud af tidsspor. Men det var i hvert fald, det var i forhold til tempoet og strategien, om det skal være positiv eller negativ split eller konstant hastighed. Jeg kan ikke rigtig sige det ene eller det andet. Det er lidt, hvad der føles godt. Du bliver nødt til at prøve det i din træning. Ligesom med alt andet, så kræver det simpelthen bare, at man får prøvet det af. Så jo længere tid man løber, jo mere erfaring har man også i forhold til, hvad man synes virker for en selv, for man har prøvet lidt af det hele. Jeg har prøvet negativ split. Jeg synes altså ikke, det fungerer. Jeg synes, det er hårdt, både mentalt og fysisk. Jeg kan meget bedre lide det andet. Men man skal også bare se det, at hvis man ligger ud på grænsen, der skal ikke meget til, før du kapper over. Og så er man bare færdig. Jeg gjorde det måske lidt i Berlin. Igen, jeg er slet ikke for at komme med nogen undskyldninger eller noget som helst. Men hvis man lægger lidt for hårdt ud, jamen, sjovt nok, så er der bare chance for, at den siger, au, au, au. Hvis den siger det allerede ved 9, 10, 11, 12 km, så er der langt hjem. Det er også det, man ser på maraton, ikke? Inklusiv mig selv. Løber for hurtigt, får ikke taget ordentligt med væske, salt, energi. Så kommer kramperne. Jeg fik krampe ved 30 km på maraton. Der er 12 km hjem. Altså, herop, der tænker man straks, jeg tror bare, jeg stopper, og så siger jeg, at det var en god træning, fordi nej tak, det er modbydeligt. Altså, jeg kom så igennem, men jeg vil sige, det er i hvert fald oppe i top 3 af trælseløb, jeg har løbet. Styrketræner du også for at blive hurtigere, core, ben, træning? Ja, jeg må faktisk sige, det gør jeg ikke, og det er ikke smart. Man skal nok ikke gøre ligesom mig, eller den er også svær. Jeg vil sige, jeg får det til at fungere, og jeg er klar over og har lavet den vurdering, at jeg styrketræner ikke, så jeg er måske lidt mere udsat i forhold til skader. Den risici, den har jeg valgt at tage til. Jeg synes ikke, det er sjovt at styrketræne overhovedet. Jeg har ikke noget drive for det. Heller ikke engang for, at det er fordi, at jeg bliver hurtigere. Den er ikke kommet endnu. Jeg tror, det er fordi, jeg skal op i fitness og alt sådan noget. Den dag, Kirstine og jeg får et større sted. Det gør vi forhåbentlig lige om lidt. Så er jeg sikker på, at hvis man har et lille hjemme fitnesscenter. Jeg tror, jeg vil komme til at bruge det. Jeg kan mærke det der med, at de gange, hvor jeg ligger og laver planke. Eller leg races herhjemme. Altså, jeg får det jo gjort. Men jeg får ikke lige gået op og så dødløftet selv. Der var en periode for nogle sommer, hvor at de her arme, altså, jeg var stærk. Det er jeg ikke længere, men der var en periode. Prag var også modbydelig varmt i weekenden. Ja, det har jeg også hørt, at der er flere nede i Prag, som også sagde, at varmen, den var, jeg tror egentlig bare generelt, det var alle steder, der bare var kongevarmt. Jeg har været skadet i halvanden måned, og hvad er planen for at komme tilbage igen? Kan jeg lave opvarmning af musklen, strække ud, så jeg kan sagtens følge med at løbe, man kan mærke efterfølgende. Hvordan kom du tilbage? Hvordan kom jeg tilbage efter det med mit knæ? Jeg tog det rigtig seriøst faktisk lige i det henseende der med styrketræning. Altså, jeg sørger for at lave de der øvelser, jeg fik fra fysen. 3 gange dagligt. Konsekvent. Det var rigtig, rigtig svært til at starte med. Også fordi, at hvis man skal til at lave noget, der ikke er en vane. Hvordan får man lige lavet det til en vane? Jeg brugte... Nu har jeg læst den der bog, eller hørt lydbogen, Atomic Habits. Og de snakker lidt om habit stacking, med hvordan man kan bygge vaner på vaner. Det hjalp mig en del, så har man ikke hørt eller læst den bog, så er det en kæmpe anbefaling. Jeg er slet ikke en bogorm overhovedet. Men det var faktisk en... Nu hørte jeg det jo i en lydbog, så det er måske ikke så meget sagt. Jeg kommer heller ikke igennem bøger, hvis det er fysiske bøger. Men nej, jeg tog træningen seriøst for en gang skyld, og... Så havde jeg jo fuldstændig træningsfri i 14 uger, fordi jeg jo troede, det var min menisk, og så sagde jeg til mig selv, jeg gider ikke at rende og prøve uge efter uge efter uge for nederlag, for nederlag, for nederlag, og irritere det hele tiden, bare lige sådan en lille smule. Nu tager jeg sgu en lang pause, og så hopper jeg på cross-traineren, forlader min træning, holdt det ved lige, og så må jeg bare sige, det er røvsygt, men
Det er altså det, der skal til, hvis jeg skal tilbage i løbeskoene. Og så meget elsker jeg trods alt også løb, så jeg vidste også, der var lys for enden af tunnelen, eller det kom der på et tidspunkt. Jeg vil sige, jeg synes godt nok, jeg var nede i et hul i forhold til den skade der. Jeg var rigtig, rigtig bange for, at jeg aldrig ville komme til at løbe igen. Altså, de tanker nåede at ramme mig flere gange, specielt da det var menisken, til at starte med. Jeg har joket lidt med det, og har haft en facade, men inderst inden de tanker, jeg havde, altså, jeg var rigtig nervøs for, at jeg ikke kom tilbage på et tidspunkt oprigtigt set. Jeg prøver så at gemme det en lille smule. Det er altid min gode egenskab, at hvis jeg er en lille smule... enten så trækker jeg mig tilbage, for eksempel ikke at lave YouTube-videoer, og ellers så slår jeg det lidt i stykker med humor. Så jeg prøver at joke lidt omkring det. Og så ved man, hvis jeg gør det, så er jeg nok en lille smule ked af det. Men man kan sige, nu... Jeg elsker at løbe. Jeg elsker alt ved løb. Men jeg lever jo ikke for løb. Altså, hvis jeg ikke kunne løbe... Puha, den vil fandme være hård. Men på den anden side er jeg sikker på, jamen, så vil jeg bare finde noget andet. Min krop, den tillod mig. Altså, det er jeg også afklaret med. At, altså... Så jeg var ked af det, men... Det var på et niveau, hvor jeg godt kunne håndtere det. Man ser jo nogle gange folk, hvis de bliver skadet, jamen så begynder verden sådan mere eller mindre at bryde sammen. Altså min, altså igen, jeg havde det ikke sjovt. Altså det var også lidt nederen ikke at kunne, altså nu har jeg lavet en YouTube-kanal, som omhandler løb, og jeg kunne ikke løbe. Det siger sig selv, alle tallene på visning og visningstid, alt subscribers, det gik jo ned ad bak, så der skal man jo også lige... Der skal man jo også lige holde lidt ved og så sige, prøv at høre, der er en god grund til det. Men hvad kan man så lave i stedet for? Så det handler også lidt om at finde lys i noget andet, men det kan sgu være rigtig svært. Men styrketræning, det hjalp helt sikkert mig rigtig meget. Og så en lang pause. Det var i mit tilfælde i hvert fald et alfa og omega. Og nu er jeg kommet tilbage. Og jeg laver stadig det er også derfor, jeg siger, at jeg styrketræner ikke, men jeg laver mine leg raises, og hvor jeg trækker fødderne op til mig selv. Og så nogle gange, så går jeg på tær. Det er også super rart. Det er sådan lidt eller leg raises. Så dem laver jeg jo stadig, men ellers så gør jeg ikke rigtig mere ved det egentlig. Skal du løbe DM10? Det var ikke min plan faktisk, men jeg kan godt se, at der er flere, der har spurgt, om jeg skal derover. Men det passer ikke helt så godt med ferier og sådan noget, så heller ikke i år. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at løbe det. Jeg tror også, det kunne være nogle fine videoer, der kunne lave ud af det. Løber du stadig med dunk? Ikke så meget. Drikkedunk. det var lidt sjovt. Nej, jeg løber ikke så meget med dunk længere. Han har fået en kæreste, så han har selvfølgelig også meget tid. Eller, han har selvfølgelig heller ikke så meget tid. Og jeg har også, jeg synes, jeg laver gud og alt muligt hele tiden konstant. Så det, det er ikke meget, vi får løbet. Jeg tror faktisk heller ikke, han løber så meget længere. Han cykler en del til gengæld, men... kommer der mere tri? Jamen altså, jeg kan ikke udelukke, at der kommer mere tri. Men jeg vil så også sige, at det, der har drevet mig i min tri rejse, det var jo, hvad skal man sige, det er jo Kirstine. Altså, jeg startede way, way back med tri. Er det ved at være 2 år siden? Er det ved at være, ja, to, lad os sige 2 år, bare for at have det i rundetal. Da Kirstine startede med hendes tri. Kirstine var ikke glad for vand. Hendes første løb var kalvebod, eller var det? Det var Jylland. Jeg tror, det var i Jylland, hvor vi skulle over og lave det første tristævne en kvart Ironman. Og Kirstine havde givet lidt udtryk for, at hun synes ikke, det var helt rart at skulle ligge der og svømme alene. Og som den gode kæreste, jeg så er, så siger jeg, ved du hvad, jeg svømmer med dig. Og det betød så, at jeg måtte lære at svømme, for jeg kunne ikke svømme inden. Og når jeg siger, ikke kunne svømme, så kunne jeg godt brystsvømme, men jeg kunne ikke crawle. Og jeg kunne slet ikke gøre det med hovedet i vandet. Så det måtte jeg lære, så jeg gik til svømmeundervisning sammen med Kirstine. Og lærte at svømme, for at kunne svømme
Kirstines første kvarte Ironman med Kirstine. Jeg svømmede hele vejen lige ved siden af Kirstine. Og det var egentlig også bare det, der var målet. At det så senere hen blev meget sjovt, og jeg lige pludselig begyndte at være sådan lidt... Nu prøver vi at skulle se, hvad kan kroppen her? Den periode kom også, og så lige pludselig kom der en periode, fordi jeg havde fået kramper. Surprise, surprise. Kramper rigtig meget i min lår. Fordi når jeg gik fra cykling til løb, det var som om, det kunne jeg slet ikke. Så jeg blev sur på det. Og når jeg bliver sur på noget, så bliver jeg stædig. Og når jeg bliver stædig, så skal jeg bare igennem. Hallo? Hallo, kom ind. Så det er simpelthen det, der skete. Jeg blev stædig og tænkte, fandme om jeg ikke skal smække en hurtig tid af på løbedelen efter alt det der. Og det gjorde jeg så nede i Køge, hvor jeg løber 1:18, mener jeg nok det er, efter at have cyklet 80 km eller 90 km og svømmet rigtig godt til. Så den var jeg tilfreds med, så da jeg ligesom havde lavet det, så var det som om, så Christine havde lavet sin Ironman, og jeg havde lavet en hurtig tid. Det var som om, det gik lidt i sig selv, eller hvad man skal sige. Hvilke høretelefoner løber du med? Jeg løber med Miego Play Ank, som er in-ears. De sidder super godt. Det er faktisk en af de eneste høretelefoner, som bliver siddende i øret, når jeg løber stærkt. Underligt nok. Jeg ved ikke, om det er noget med vægtdistribueringen af det og sådan noget. Det skal jeg ikke gøre mig klog på. Kirstine, hun er på vej op ad trapperne. Så skal hun i bad. Det vil sige, at lige om lidt, så kommer der altså en nøgen kvinde gående frem og tilbage. Det kan vi ikke have på YouTube, desværre. Så jeg vil også bare sige tusind tak til alle jer, der er faktisk overraskende mange, der er tunet ind, lige har sagt hej og skrevet en kommentar. Super, super hyggeligt. Der går lige et par dage, to dage nok omkring, før jeg er tilbage igen med noget løberelateret content. I morgen der kommer der en video om carbloading. Den er sådan lidt i øst og vest, faktisk nord, syd, øst, vest. Den er faktisk all over the place. Håber I vil tage godt imod den. Der er nogle fine pointer hent hister her. Og ja, sådan er det. Den blev, som den blev. Tusind tak, fordi I så med, og så ses vi altså i morgen. Hej!